Til Agent Fiber og Sumerbrødrene og alt det der pis. Christian, kan du ikke fjerne ham der manden, som står op foran kameraet? Agent Se, det her er også en del af filmen En klump børn. Det her kaldes En klump børn. Velkommen til endnu en gang igen. Fordi at Christian har mystisk vis tryllet sig ud af vores far, og så vi har fanget ham. Og nu fanger vi ham igen. Så bare filmer ham. Dette er en klump børn, der ligger oven på hinanden. Det ser man faktisk ikke så tit, medmindre der er en voksen, der har slægtposer eller sådan noget. Det her er en klump børn, der ligger oven på hinanden. Pause! Sådan, nu er vi startet ud igen. Han er svinget. Han er lige der, lille spasser. Ja, jeg er efter ham. Efter ham, faktisk. Ja, det er ham. Hey, burgerpause! Der er ikke nogen burgerpause. Burgerpause nu. Okay. Burger! Hørte I det? Burger! Okay, I har fattet det. Han har igen tryllet sig. Wow, han har igen tryllet sig fri af os. Men nu vil vi bare komme. Ja! Anders højre. Han er tryllet sig. Jeg er skubbekarate. Pas nu på kameramanden. Nej, Christian tryllede sig væk. Hvordan kan det der måske? Og der er han jo. Nå, der er han. Han tryllede sig lige væk. Wow. Han er væk. Christian, kan du ikke lige fjerne den ting, der gør, at man ikke kan se en skid her ved kameraet? Vi reklamerer lige for Burger King. Okay, filmen. Jo, vi kan se den.